Vi er en delegation fra her fra Herning, der var i Milano for at præsentere Sivstart-ideen for dem. De forskellige, Alex og Joachim og Ed, havde sagt noget hver sager, så kom det til mig. Jeg skulle sige lidt om hvad vi kunne, og afslutningsvis, når vi viste dem lille film, så skulle vi så hive pizzakassen frem, der er asfalt på den, hvor står The Road to Herning, og sagde noget om italienerne kendt for pizzaer, og vi har asfalten, så I skal komme til Herning. Og så skubbede jeg pizzakassen over til Angelo, som så åbnede det her lyserøde værk, og han lukkede den igen. Sådan rev uden at sige så meget, puttede den over og skubbede den til, på tværs af det her brede bord over retur til mig og sagde, put it away, put it away. Og der gik 100 tanker igennem hovedet på mig, og han gik ud af lokalet ret hurtigt, og jeg kiggede på de tre andre, vi var nede sammen med, og der var nogen af os, der vidste, hvad fanden der skete. Så kom han ind i rummet igen med en flok andre fra RCS, og så kiggede han over på mig og sagde, do it again, do it again. Og så var vi en par stykker, tre, der godt vidste, at det her, det er godt at sige.